Ikke blink. Kig dybt ind i midten af ringene på din skærm, og hvad end du gør, så lad være med at blink eller miste øjenkontakten med skærmen. Om lidt tid beder jeg dig om at kigge rundt på dine hænder, væggene og loftet, og så kommer alting til at bevæge sig. Første gang jeg prøvede denne illusion, troede jeg ikke det kunne være rigtigt, men bare stol på mig. Det her er en følelse, du bare må opleve. Mens vi venter nogle få sekunder mere, kan du lige dobbeltklikke på skærmen. Du behøver ikke at gøre det, men det vil hjælpe utrolig meget. Jeg vil nu tælle ned fra 5 til 1, og når jeg kommer til 1, så vil alting i dit syn bevæge sig rundt. 5, 4, 3, 2, 1, kig rundt. Bevæger alting sig? Hvis det gør, så dobbeltklik skærmen og subscribe, og del med en du kender, der bare er nødt til at prøve dette trick.